hätte es sein Leben einen Mast. Somit, der will nicht kommen. Die Raum, hier war mein Fliegen, was die alles? Nein, die war der Kirche. Die Uhrwirt. Ja, die hat es. Hat auch nicht gezählt, oder? Und die Haar. Die zählt vier Schenker. Ich soll mir trinken. Den Hand riecht, auch wenn wir noch mit dieser Brüche. Die war schnau, die Ritter. Sag mir drei, nein. Komm, Martin. Mach. So, so, so. Denn es sei ein Großgang. Den ziehen ich an. Er will dann zu ziehen. Vor einen Gang. Was du wolltest. Also ziehen wir neue Aussehen. Komm, Sprüche, Martin. Verleih mich nicht. Ja, ja. Hör, Herr Sander, hast du noch Sinn, als dir Erfolg zu machen? Nö. Nein. Ja, ich will ein Politiemeister. Ja, ich will ein Politiemeister mehr. Dann will ich ein paar F auf. Und verleih uns, Herr Beste. Das hänge ich euch zu. Ja, noch zum Mai, will ich dir, als dir Erfolg kommt. Du willst, welchen Tag ich dir hätte. Aber wir sind fest und toll, mit Bürgerkiste. Aber wie ist es dann? Am Mai, dann? Ja, ja. Wenn wir gar nicht erzählen, von morgen. Ja. Es ist tagsüber gar nicht zu gesehen, Tim. Es ist ein Gott, der da nur, wenn es ein Gott hängt. Was?
der danserne Sofie. Hun er ikke med. Det er Tommy. Vi må prøve, om ikke kan hjælpe med det, Camilla. Ja, det er også min mening. Vi må få en til at invitere Tante Sofie med til festen. For hvis Tante Sofie går, så kan lille Camilla ikke blive alene hjemme. Og så må Tante Sofie tage hende med. Den er vigtig. Ja, den er vigtig og rigtig. Men vanskelig. Fra hvem tror du, så inviterer Tante Sofie? Ikke ret mange. Nej, det er netop sagen. Det gælder om at finde den rette mand. Ja, det er netop det. Du, Tommy. Måske skulle han prøve selv. Ja, det var ikke noget dårligt forslag. Vent der, mens jeg forvasker mig lidt og får en hat på hovedet. Vent lidt. Thank you.
ikke det skræk her. Jeg var så gerne blevet så pæst, at den ikke gik ned fra sig. Vil du ikke synge en lille sang i stedet? Nej! Åh jo. Sig med jer. Jeg kan kun én sang, og den passer bestemt ikke her. Kom nu, det vil være svært hyggeligt. Ja, det synes jeg også. Hyggeligt, nu vel, så synger jeg. Men det bliver værst for dem, for sangen passer ikke her. Tusind tak, det var det. Og så kan venner have været så heldigt overkaldt af Sofie til at synge en sang for os. Hun siger selv, at den ikke passer her, men det tror jeg bestemt, det gør. Værsgo, Sofie. Tak. Hallelujah.
så vil jeg finde sig på strækningen mellem det der sted og byporten. Ja, så skal vi nok finde den igen. Kom med mig, i lovens navn. Men der er nok ingen, der vil tage plads hos os. Måske kunne vi stjæle lidt. Stjæle lidt? Det var nok en god idé. Det skal være
Yeah.
politistationen. Det vil nu ikke arrestere nogen. Jeg skal nok til at få sat skidt prøverne af politimester. Bare vent og se. De skal komme til at grave have, arbejde hårdt, dyrke grøntsager og kardemommesryg, og vi er pæne og skidt i mennesker. Ja, ja, så har vi vel sikkert med at gøre det. Det er det, har vi grund i. Så går vi. Vel? Farvel! Så røver vi hende tilbage, og